Jamen, god aften og velkommen til dette fortsatte drama, som forhåbentlig er noget, vi vil kigge tilbage på om et par år, og så sige, det var dengang. Det var dengang, da verden lige var på kanten af at udrydde og udradere sig selv. Men lige pludselig, så lyttede menneskeheden til de fantastiske mennesker, de ikke ville lytte til før. Så lyttede man til de vise ord af Lyndon LaRouche og Helga Sepp LaRouche og Schiller-instituttet og Tom Gillesberg og Jacques Cheminard og de her folk, som igennem årtier havde kæmpet for at forvente udviklingen og få verden sat på ret kurs. Og vi troede aldrig, det ville ske. Og lige pludselig, så begyndte man at lytte. Og ikke nok med, at man lyttede til det her. Man begyndte faktisk at gøre det. Det var først kineserne, der for alvor så lyset og begyndte at gøre noget ved det. Men da først Kina satte sig i spidsen for dette udviklingstog, for den nye silkevej, så gik der ikke lang tid, så var resten af menneskeheden med ombord. Og så skete der noget. Og selv i de tidligere håbløse områder, som for eksempel New York City, hvor det var et mareridt, hvor man knap nok kunne bevæge sig fra A til B, fordi der var så mange folk, der skulle transporteres, og hele infrastrukturen var 100 år gammel, jamen, så i løbet af bare ganske få år med kinesisk hjælp, så lykkedes det faktisk at bygge en helt ny, fantastisk infrastruktur. Og Donald Trump, som man forsøgte at gøre grin med, som man forsøgte at få afsat, som man forsøgte at få fjernet med alle midler, jamen det viste sig, at han faktisk indgik et strategisk partnerskab med Kina, med Rusland, og blev til en af USA's rigtig store præsidenter. Og det er det, vi må håbe vil være fortællingen om ganske kort tid, fordi det er det potentiale, der er i tiden netop nu. Altså igen, man forsøger ved hjælp af fake news, og det vil sige de veletablerede mediekanaler i den vestlige verden, hele tiden at have en pseudodagsorden. Hele tiden at få folk fixeret på de ting, der ikke er de store spørgsmål. Mens at de virkelig revolutionerende, afgørende begivenheder, der sker i verden rundt omkring, jamen dem forsøger man ligesom ikke at snakke om. Altså, hvor mange har læst de danske medier en udførlig rapport fra Bælte- og Vejforumet den 14. og 15. maj, denne verdenshistoriske begivenhed, hvor 130 nationer var til stede, hvor at Bælte- og Vejinitiativet, så at sige, gik ind i næste fase, og hvor at sågar USA, som under Obama havde gjort alt for at sabotere dette udviklingsmomentum, faktisk gik med ombord, at man havde Pottinger som Trumps repræsentant, at man har nu etableret en samarbejdsgruppe, et samarbejde, USA's bælte- og vej-samarbejdsgruppe, som skal få integreret USA i bælte- og vej-politikken. Til med i Danmark, Ellemann blev sendt som Lars Lykkes personlige repræsentant. Hvor mange danskere tror I ved det, at Danmark var med på bælte- og vej-forumet? 1%? 1 promille? 5 mennesker ud af 5 millioner, det er meget få, for der har ikke været en lyd om det. Intet. Og det er ligesom måden, man forsøger at behandle det her på. Man forsøger ligesom fanatisk i den gamle optik, i den gamle verden, at fastholde ideen om, at der er ikke sket noget. Verden er, som den altid har været. Vi har Europa, i Vesteuropa i samarbejde med USA, dette specielle forhold mellem Storbritannien og USA, og hvor vi andre så pænt hægter os på, som styrer verden. Det er den vestlige verden, som bestemmer, hvad man må og ikke må rundt omkring. Resten af verden, det er kolonier, som sådan nogle slaver og sådan nogle anden rangs, et eller andet, som bare gør, hvad vi siger. Sådan har det været, sådan er det nu, sådan vil det altid være. Og det er det bare ikke. Europa bestemmer ikke længere, hvad der foregår i verden. USA bestemmer ikke længere, hvad der foregår i verden.
Men Europa og USA kan få medbestemmelse under forudsætning af, at vi skifter over til det nye og langt bedre paradigme, som man nu allerede har gjort til den nye virkelighed i Kina, i Rusland, i stadig større dele af verden, som vi så det med BRICS-landene, som så er blevet lidt undermineret i form af Sydamerika osv., men nu er det ikke i form af BRICS, nu er det i form af Bælte- og Vej-initiativet, som inkluderer 70 forskellige lande, der er en del af det, og hvor at størstedelen af jordens befolkning allerede er med, men hvor det meste af resten kommer til at være med i løbet af meget kort tid. Og det der igen, hvad er dette Bælte- og Vej-initiativ, vi gav, fortalte jo lidt om dette forum, der har været. Jamen kernen i det, det er LaRouches visioner. Mindre kan ikke gøre det. Det der har været drivkraften, det er det vi i Schiller-instituttet, fra Schiller-instituttets grundlæggelse, har haft som en vision, at vi skal binde verden sammen med økonomisk udvikling. At vejen til fred er økonomisk udvikling. At tiden, hvor at nationer er i krig med hinanden, må høre fortiden til. Nu skal der være en anden dagsorden, hvor menneskeheden bliver voksen. Og måden, hvorpå det her skifte manifesterer sig, det er gennem store infrastrukturprojekter, som pludselig gør det muligt for alle mennesker at tage det, være en del af verden, for alle mennesker at bruge deres åndsevne og bruge deres arbejdskraft, ikke bare på at overleve fra dag til dag, men på at lave bidrag, som faktisk kan leve videre i menneskehedens historie. Og det er Bælte- og Vej-initiativet. Og igen, Helga Sepp LaRouche var som en af meget få personer, der ikke var en del af et statsapparat, inviteret med som formand for Schiller-instituttet, som grundlægger af Schiller-instituttet. Og det var hun, fordi man ville signalere, det her er Kinas politik. Schiller-instituttets, det Schiller-instituttet siger og gør, det er det tætteste, man kommer på, hvad Kinas intention er med det her i den vestlige verden. Og det blev også bekræftet i form af, at da Helga Sepp LaRouche, som formand for Schiller-instituttet, var der i Kina gennem 2 uger, lidt før og en del efter Bælte- og Vej-forumet, jamen, så var hun hele tiden interviewet i radio, i tv, i store aviser, talte til forskellige vigtige fora osv. Fordi også i Kina er det selvfølgelig for rigtig mange et stort, sådan lidt et mysterium. Hvad er det egentlig, vi har gang i her? Hvad er den nye Silkevej egentlig? Hvor skal vi egentlig hen med det her? Hvad er næste fase? Og det er det, som vi i den grad kan bidrage med. Fordi det, der er nøglen til det her, det, der er nøglen til at forstå Bælte- og Vej-initiativet, den nye Silkevej, det, der er nøglen til at forstå det nye paradigme, som nu er i gang med at overtage magten her på planeten Jorden, det er et paradigme, det er en politik, som tager sit udgangspunkt i fremtiden. Som i stedet for at definere nuet som en fortsættelse af fortiden for at skabe en fremtid, som kan være en eller anden billig kopi af det, der har været før. Så det, som er det nye paradigme, det er, at man i stedet for tager afsæt i, hvad er det for en anden, meget forandret fremtid, vi ønsker at have. Og hvordan ændrer vi vores beteende i nuet for at sikre, at vi får den nye og bedre fremtid, i stedet for at få en fortsættelse af det forfejlede paradigme, som vi har i dag. Og igen, hvad er problemet, som der er i etablissementet i USA? Altså Donald Trump, som alle nok har lagt mærke til, er ikke en del af etablissementet. Og det amerikanske etablissement gør alt, hvad de kan for at skille sig af med ham, både med lovlige og ulovlige midler. Man vil af med præsident Trump. Det er ikke sikkert, at man derfor kommer det. Men man ønsker at gøre det. Det etablissementet her i Europa, man forsøger fra Wall Street, fra City of London, desperat at fastholde, at dette forfejlede paradigme, som allerede i 2008
alle, der bare tænkte en lille smule, vidste, havde spillet totalt fallit. Det forsøger man at fastholde. Og det skal gå. Man skal kassere det, og i stedet for skal man acceptere, at det, som har spillet fallit, det bygger vi ikke videre på. I stedet for skaber vi et nyt paradigme, baseret på den bedre fremtid, som vi og menneskeheden fortjener, at det kan blive til virkelighed. Og det er det, man har gjort ude i Asien. Altså igen, det er fantastisk, det man har gang i Kina. Men altså netop nu har man 22.000 kilometer højhastighedsjernbane i Kina, som er bedre end noget, der findes noget andet sted i verden. Altså hvor man kører op til 400 km i timen med tog, uden at det ryster, uden, altså med en bedre service, end du får for et dansk tog, for den sags skyld. Men det her er alt sammen blevet bygget på under 10 år. Der var ingen højhastighedstoglinjer i Kina i 2008. Det her var konsekvensen af, at da krisen for alvor slog til i Kina, så gjorde man, så sagde man, fint, nu går vi over i det nye paradigme. Nu begynder vi at bygge noget helt, det helt nye. På samme måde, Kina har netop nu, man er i gang med at forberede to meget afgørende og spektakulære rummissioner. Det ene, hvor man vil tage til bagsiden af månen, hvilket man aldrig har gjort, og operere derovre. Det andet, hvor man vil lande på månen og opsamle materiale for at kunne bringe det tilbage til jorden. Som en del af en forberedelse til, at man kan lave minedrift og høste månestøv, som man så kan tage tilbage til jorden og bruge her. Udnytte det helium 3, der findes i det månestøv, så man kan bruge det til fusionsværker her på jorden. Jamen, for 20 år siden havde Kina aldrig sendt noget ud i rummet. Altså det er igen, deres rumprogram er en helt ny foreteelse. Så det her er en transformation, der går meget hurtigt. Og igen, netop nu, så er dette bælte- og vejinitiativ, alt efter hvordan man gør det op, mellem 10 og 30 gange større end Marshallplanen, den berømte Marshallplan, som betød så meget i den vestlige verden efter 2. verdenskrig. Men det er noget, som blev sat i gang i 2013, for lidt over tre år siden. Så det her går rigtig, rigtig, rigtig hurtigt. Og det er igen, og det er det, det er vigtigt at holde fokuset på. Altså igen, jo, jeg vil også komme ind og kommentere mange andre politiske begivenheder, der foregår. Men man skal bare hele tiden være klar over, at det er det her, der er virkeligheden. Det er det her, der er vigtigt. Det er det her, det drejer sig om. At netop nu i Afrika, så er der en revolution i gang. Fordi Kina har sagt, den transformation, vi har gennemgået, hvorfor skal andre lande ikke også få lov til det? Hvorfor skal Afrika ikke have det? Hvad er det store problem i Afrika? Der er simpelthen ingen infrastruktur. Hvordan løser man det? Gennem at bygge infrastruktur. Og det ved kineserne, hvordan man gør. Og igen, infrastruktur er altid en fantastisk forretning. Ikke i form af infrastruktur, at nu bygger jeg en linje for, at jeg så kan opkræve afgift for at komme fra A til B. Hvis det er holdningen, så er det ikke en særlig god forretning. Men hvis man har en idé om, at man som en nation investerer i infrastruktur for at løfte hele økonomien op på et højere niveau, så er det en forrygende forretning. Så kan man faktisk vitterligt fra år til år have nogle massive vækstrater i økonomien, som slet ikke var mulige før. Men ikke vækstrater baseret bare på spekulation eller lignende, men på, at din fysiske produktivitet i økonomien, de fysiske resultater, man er i stand til at frembringe, hele tiden kommer op på et stadig højere niveau. Og det her er, altså igen, tilbage, alle ved jo, at i 80'erne skete der noget. Der var et kæmpe potentiale i 80'erne. En stor del af verden i Sydamerika begyndte at lytte til Lyndon LaRouche. López Portillo i Mexico nationaliserede bankerne og sagde, nu skal vi prøve noget helt andet. Gældskrisen må føre til et nyt system. Og der var en slåskamp om det i USA. Man fik Ronald Reagan ind som præsident, som ikke var en del af etablissementet,
som lyttede blandt andet til Lindner LaRouche. Tragedien var, at mens han lyttede til Lindner LaRouche om at bygge The Strategic Defense Initiative, om at sige, at vi skal komme ud af atomterror, vi skal til at bygge, satse på at bygge et effektivt, højteknologisk forsvar, som vil være i stand til at skyde atommissiler ned, så når det galt økonomi, så lyttede han ikke til LaRouche. Så fik vi Reaganomics. Og hvad var Reaganomics? Det var bare en kopi, et dårligt kopiprodukt af Thatchers økonomiske politik i Storbritannien. Det vi har muligheden for nu, og det der skal realiseres nu, det er, at vi skal have et skifte til LaRouche-nomics, kan vi kalde det. Til økonomi baseret på Lyndon LaRouches indsigt i, hvordan menneskelig kreativitet transformerer universet. Hvordan at man faktisk kan skabe et økonomisk system, som gør det muligt for den menneskelige kreativitet at blive direkte omsat i en revolution i levestandarden, i det videnskabelige og økonomiske niveau, man har. Ikke, igen, som LaRouche har gjort klart i sine skrifter, det her er ikke noget, som begyndte med ham. Altså Leibniz arbejdede med det her med teknologi. Det her var noget, som blev repræsenteret i USA, da USA blev dannet under med den første finansminister, Alexander Hamilton. At gå væk fra at se guld og sølv og lignende ting som kilden til velstand, og i stedet for have et kreditsystem, hvor man skabte kreditter til investering i infrastruktur og i at løfte i videnskabelig og teknologisk fremskridt til at bygge en stærk økonomi. Og det er det, som man er i gang med i Kina og andre steder, men uden at man nødvendigvis har forstået hele pakken af, hvordan det her skal ske. Og det er det, der nu skal ske. Altså det er det, der er det kritiske fase, vi har netop nu. At skal det her virkelig lykkes, så skal denne ekstra dimension til. Og det er derfor, og det er det, man kan lære, blandt andet i vores rapport her, om at den nye Silkevej bliver til verdenslandbrug. Ja, der er mange konkrete projekter, der er en diskussion om, hvordan vi får den såkaldte verdenslandbrug, men der er også en diskussion om, hvad er det her for et andet og mere avanceret økonomisk system, som mennesket nu skal gå over til. Hvis vi for alvor skal løse med det her. Og den her virkelighed, igen, man ville jo gerne have, at det her var noget, der er isoleret til verden der langt borte, men det er det jo ikke. Altså, vi så det med Brexit-afstemningen, at der var en ny virkelighed på vej, hvor befolkningen sagde nej til det gamle paradigme, uden nødvendigvis at vide, hvad de så sagde ja til, eller hvor de endnu ikke vidste, hvad der skulle komme bagefter. Vi så det i valget af Donald Trump igen. Donald Trump blev valgt til præsident som et fravalg af det gamle system. Et fravalg af den katastrofe, man havde set under Bush Cheney og under Barack Obama og med håbløse britiske lakajer som Hillary Clinton osv. Og vi ser stadigvæk, at denne proces af fravalg af det gamle er altså ikke slut endnu. Altså, vi så et fransk valg, hvor at de gamle partier blev totalt smadret. Så kan man så diskutere, Macron, jamen, er han så noget nyt og anderledes? Jamen, han er i hvert fald ikke en af de etablerede. Og så håber man selvfølgelig fra finansverdens side, at man gennem at stille op en, som man tror, man kontrollerer, men som ikke er en del af det gamle, at man på den måde stadigvæk kan beholde magten. Altså, en ting var præsidentvalget. En anden ting var så, at vi netop har haft første runde af parlamentsvalget i Frankrig, hvor at de gamle partier blev totalt kvadret igen. Altså Socialistpartiet endte med 6-7% af stemmerne. Det plejer altså at være dem, der har flertallet i parlamentet. Og Marine Le Pen og Front National glemte. De konservative, de har stadigvæk lidt forhåbninger, men som det ser ud lige nu, og nu er det franske system jo noget med winner takes all i forskellige valgmandskredser, så derfor er det lidt svært at forudsige præcis, hvad der er sket. Men som det står nu, så vil Macrons parti, hvor igen kravet
var, at minimum halvdelen af medlemmerne, der stillede op, måtte ikke have været involveret i politik før. På noget niveau. Så det er en helt ny bevægelse, og det kan man så diskutere, hvor det så havner hen. Men de står til at få et massivt flertal i nationalforsamlingen, så Macron vil have noget at gøre med. Hvad han så vil gøre, det er jo så selvfølgelig op. Det må vi så se. Det samme så vi ved det netop overståede valg i Storbritannien. Det her, igen, Theresa May troede, at nu var hun jo op. Altså igen, hun begik den enorme fejl, at hun troede på sin egen medie. Hun troede på fake news. Hun troede på medierne, når medierne sagde, Jeremy Corbyn, jamen han er bare en charlatan, han er en klovn, han lyder ligesom en genklang af gamle tiders arbejder og kommunister og sådan noget med arbejderklassen og kæmpe for det almenvældet, og de fattige skal også have det bedre, og vi skal beskatte de rige frem for at beskatte de fattige. Det er jo dybt til grin. Det er hele den kreative klasse enige om. Ha! Glem det. Og det skrev de i medierne. Der er bare et problem. Det er, at befolkningen føler noget andet. Befolkningen føler, at denne kreative klasse, at medierne osv. på ingen måde repræsenterer dem. Og derfor så er Jeremy Corbyn en superstar i Storbritannien. Frem for alt blandt de unge. Og det er jo tankevækkende, for det er trods alt de unge, der repræsenterer fremtiden. Og ved det netop overståede valg, igen på grund af det britiske system, så vandt Theresa May i hvert fald en pyrrhussejr. Altså hun på papiret vandt hun valget. Hun fik flest parlamentsmedlemmer. Hun kunne gå til dronningen og, igen få lov til at danne en ny regering sammen med nogle nordirske parlamentsmedlemmer. På grund af det britiske system. Men det man bare skal være klar over, det er for det første, med Jeremy Corbyn i spidsen, så, og igen som Labour jo, altså Labours parlamentsmedlemmer, forsøgte at afsætte for ikke så lang tid siden. Ikke? Men hvor vælgerne sagde, hvor medlemmerne sagde, nej, det skal I ikke slippe afsted med. I kan bare gå et andet sted hen, kan I. Fordi han repræsenterer os. Labour fik 40% af stemmerne. Og igen, de vandt ikke flertallet på grund af det særlige system, men det er faktisk, de fik det fleste største procentandel stemmer siden 1945. Og netop nu, så forbereder Labour sig på næste valg. Fordi som Jeremy Corbyn siger, hvor længe holder Theresa May? Altså man, selv de konservative omtaler hende som dead woman walking. Altså hun er en død kvinde, der vandrer rundt. Det er bare et spørgsmål. Officielt er hun stadig i live, men det er et spørgsmål om, før hun er politisk væk. Og hvor længe kan man så holde sammen på de konservative og sammen med de nordirske mandater osv.? Det er også et meget godt spørgsmål. Det er grundlæggende ustabil. Så Jeremy Corbyn siger, jamen vi regner med et valg inden årets udgang igen, og så tager vi sejren. At man har allerede nu undersøgt sagen, og igen, altså man skal tænke på, allerede nu efter valget, jamen så er Jeremy Corbyn og Labour jo gået massivt frem i alle meningsmålinger. Fordi indtil nu var det, der har holdt proppen i flasken, det var ideen om, at Jeremy Corbyn jo aldrig kan vinde. At disse gamle idéer, kalder man det. Og i virkeligheden, så er det jo ikke de idéer, det er gamle. Faktisk, så er det det nye paradigme, som man havde med New Labour, og man har med Theresa May, det er det, der er det gamle. Altså det her med, at de rige skal blive rigere, og de fattige, de skal undertrykkes, og det er jo ikke noget nyt. Altså det gamle feudalisme, det britiske imperium, det er gammel vin på nye sække eller et eller andet. Men i hvert fald, man har allerede nu kigget på sagen, og ud af, der var faktisk 70 distrikter, hvor Labour tabte med mindre end 4.000 stemmer. Og de, langt de fleste steder, hvis ikke flere, så har de allerede langt flere i hatten nu, når næste valg kommer. Og så vil de få 70 mandater mere, og så vil de sidde med regeringsmagten. Og igen, det her, der er jo et mønster i det. Og Lyndon LaRouche kommenterede jo i sin tid, da Donald Trump valgte valget i USA, så sagde han, det her er ikke lokalt, det her er ikke USA, det her er et globalt fænomen. Det her er
nye vinde, så at sige, der blæser globalt. Og det er det, vi ser, altså hvordan det forplanter sig. Og hvor man så bare kan spørge, jamen hvad så med Tyskland? Hvornår slår det her igennem i Tyskland? Hvornår kan vi se noget andet end Angela Merkel? Angela Merkel føler sig stadig som hele Tysklands mor, der kan slippe afsted med hvad som helst. Men på et eller andet tidspunkt, så vil der altså også ske noget der. Så vil den åbenlyse disinteresse, Tyskland har i at fortsætte med det gamle undertrykkende paradigme, på en eller anden måde sprudle op, og så vil der komme noget andet i spil. Så skal Tyskland altså også have en eller anden form for revolution. I hvert fald, det her er virkeligheden. Og det er på den baggrund, at man skal se disse virkelig, virkelig desperate forsøg fra det gamle paradigme på at fastholde magten. Altså vi ser det i USA, vi ser det i medierne, hvor alle jo ligesom snakker om Trump, hvornår kom det Watergate, hvornår lider han samme skæbne som Nixon. Nu havde vi de her høringer med James Comey, den tidligere FBI-chef, som Trump fyrede, fordi han var bange for, hvad der skulle komme ud af hans undersøgelser om det her med Rusland osv. Og det kører, og det kører, og det kører. Og det er ikke kun her. Altså, grunden til, at det kører så meget i de danske medier, det er, fordi man kopierer de store amerikanske medier. New York Times, Washington Post osv. Og kigger man så på substansen i alt det her. Nå, hvad er så det, som gør, at Trump nu er på vej til at blive afsat ved en rigsretssag? Så er der ingenting. Nul. Altså som Stockman, som er tidligere skatteminister til Reagan, han havde en David Stockman, han kom ud til pressen og sagde, jamen Comeys vidnesbyrd inden for kongressen, hvad var det? A big fat nothing burger. En stor fed ingenting burger. Der er ingenting i det. Nul og niks. Der er intet, som man kan hænge Trump op på at sige, Trump gjorde noget galt. Tværtimod, det der var, er helt klart med James Comeys vidnesbyrd, det er, at James Comey i den grad har forbrudt sig mod den amerikanske lovgivning og mod de beføjelser og det ansvar, han havde som chef for FBI. At James Comey helt klart handlede i traditionen fra J. Edgar Hoover, grundlæggeren af FBI, som sad i en menneskealder. Kan I lige trække ned i blinden lidt af det der? At igen, J. Edgar Hoover og var med, da man blev chef, da man oprettede FBI i 1935, og han er sad til 1972, til han døde. Fordi man ikke turde afsende ham. Fordi alle de forskellige præsidenter ikke turde gøre noget ved J. Edgar Hoover, for de vidste, at han havde simpelthen et dossier på det, som han kunne bruge til at få dem afsat, hvis de forsøgte noget. Eller i hvert fald gør livet meget, meget surt for dem. Præcis den samme respons, som den demokratiske senator fra New York kom ud med, da Donald Trump første gang begyndte at kritisere efterretningstjenesterne for det, de lavede. Hvor han så blev angrebet, og hvor man sagde, Donald Trump, hvad har du gang i? Alle ved da, at hvis man begynder at gå efter efterretningstjenesterne, så kommer man altså i store problemer. Chuck Schumer. Chuck Schumer, som er en, altså som igen lige fra begyndelsen har været en af dem frontmændene til at forsøge at gøre det af med Donald Trump. Og igen, det James Comey blandt andet fortalte i, for det første, ingen substans. Altså igen, når han blev spurgt, jamen var der et ulovligt samarbejde mellem Donald Trump, var der nogle suspekte forbindelser mellem Donald Trump og russernes samarbejde, gjorde de et eller andet? Nej, men jeg har ikke noget som helst dokumentation for, at han gjorde noget galt. Men det han fortalte, det var, at han tog initiativ til, da han havde snakket med Donald Trump, og Donald Trump havde sagt, jamen, hvad er I gang i FBI? Hvad er det her med Michael Flynn? Hvad er I gang i? Og så sagde Comey, jamen,
Er der nogen beviser for, at der er sket noget forkert? Hvis der ikke er nogen beviser for dig, hvis I ved, at jeg ikke har gjort noget galt, kan I så ikke gå ud og sige det offentligt, så jeg ikke bliver mødt af den her pressemur og anklager osv. Og det nægtede James Comey at gøre. Hvad gjorde James Comey så i stedet for? Efter at have snakket med Trump, siger han selv, så satte han sig ned og skrev et memorandum om diskussionen for at forsøge at insinuere, at Trump havde lagt pres på ham for at droppe sigtelserne eller undersøgelserne af Michael Flynn, for ligesom at sige, at Donald Trump her måske havde gjort noget galt. Og sagde Comey, jeg gjorde det for at sikre, at der kunne blive nedsat en speciel anklager til at undersøge Donald Trump efterfølgende. Okay. Hvad gjorde han så med dette memo, han havde skrevet, disse notater? Så gav han, for siger han selv, gav han den til en ven og bad den ven om at lægge dem til pressen. Og så dukkede de så op på forsiden af New York Times. Som forskellige retsjurister har kommet ud og sagt, altså der var en forfatningsjuraekspert, Jonathan Turley blandt andet, han kom ud og sagde, jamen dette er jo uautoriseret og totalt ulovligt. Igen, alt det her kommer jo af, at FBI undersøgte, om Donald Trump havde forbindelser, han ikke burde have med Rusland. Man undersøger altså noget. Når han så skriver et memorandum om, hvad der er sket i hans samtale med Trump, så er det en del af FBI's sagsakter. Det er ikke en lille privat dagbog. Specielt ikke, når han så beder en ven om at lægge det til pressen. Noget, altså det er så officielt, som det kan man ikke. Det må man ikke. Hvis han skal lægge noget som helst til pressen af den slags, så skal han først få tilladelse, fordi det er jo hemmelighedsstemplet, hvad FBI som render rundt og laver, så skal han få tilladelse af Justitsministeriet til, at dette kan offentliggøres. Gjorde han det? Nej. Faktisk så er det sådan, at med Comey som chef for FBI, så lige nøjagtigt det, han gjorde, det er jo det, han har rendt rundt og smidt folk i fængsel for. Altså snart der var nogen i FBI, som lækkede det mindste, så havde de enorme problemer. Så det holder, siger forfatningseksperterne, på ingen måde vand det her. Det er, som også en anden, altså Texas repræsentant, Louis Gohmert, kom ud og sagde, at han er republikaner, det her er hykleri uden grænser. Igen, hvad er det, der foregår her? Vi så blandt andet, Comey er også kommet ud og fortalt, at fordi man har jo spurgt ind til, hvad foregik der egentlig med undersøgelsen af Hillary Clinton og Hillary Clintons e-mails. Fordi lige pludselig, midt i valgkampen, da dette begyndte at blive et meget stort problem for Hillary Clinton, så annoncerede James Comey jo, at der ikke var nogen sag mod Hillary Clinton. Det Comey så indrømmede, det var, at det gjorde han efter, at justitsminister Loretta Lynch kontaktede ham, og bad ham om at omklassificere undersøgelsen af Hillary Clintons e-mails fra at være en undersøgelse til blot at være en sag. Og når han så havde omklassificeret den, så kunne han sige, der er ikke nogen undersøgelse af Hillary Clintons e-mail. Så han har åbenbart ikke nogen problem med at samarbejde med Justitsministeriet om at forhindre, at retten sker fyldest i Hillary Clintons sag. Men når præsidenten går ind og siger, hvad har du gang i med det her med Michael Flynn, hvilket er et meget relevant spørgsmål for Michael Flynn, hvor jeg ved at etablere en kommunikationskanal med Rusland, som den kommende præsident i den grad havde brug for. Så siger Comey, ej, men det her, det er frygteligt, det her må vi af med. Det må betyde, at Trump gør noget helt forkert. Så det, som Louis Gohmert, repræsentanten fra Texas, faktisk siger, jamen han sagde, det her er i den grad en skandale, og det rejser et andet spørgsmål. At Comey fik jo gennem sine handlinger skabt en sag, og denne sag, så fik man så pres på Sessions, justitsministeren, om, at han ikke måtte håndtere sagen, fordi han kunne jo være inhabil, for han har jo været tæt på Trump. Og derigennem fik man så fremskaffet en situation, hvor lige pludselig så blev Robert Mueller, den tidligere chef for FBI, ansat til at være en speciel anklager til at undersøge hele den her sag.
Men siger, siger Gomer, der er jo et problem. Fordi Robert Mueller er jo Comeys partner og tætte ven. Han var hans protégé, det var han var chef før ham. Det var de er, har samarbejdet i et og alt med det her. Så det er jo ikke just ham, der skal undersøge det her. Han er jo i den grad inhabil. Så det igen, der er denne enorme split mellem på den ene side substansen i alt det her. Der er ingen sag. Det, der er foregået, er klart ulovligt, men det er chefen for FBI, som har misbrugt sine beføjelser til at forsøge at sabotere præsidentens arbejde. Og det bør han komme i fængsel for. Og så må der renses ud i Justitsministeriet, i FBI, i CIA og de andre. Hvem andre har været involveret i en sammensværgelse for at få USA's folkevalgte præsident afsat? Altså som igen, det også er kommet frem, altså det her er jo, rejser jo spørgsmålet om, altså Pat Buchanan kom direkte ud og sagde, jamen hvad er denne afsæt Trumps sammensværgelse? Jamen, hvis vi giver efter for det, så er USA jo bare en bananrepublik. Det er jo nøjagtigt det, som de samme folk for øvrigt har lavet alle mulige andre steder. Hvis der er en præsident, man ikke kan lide, så får man den afsat. Nu vil de så også gøre det med USA's egen præsident imod den amerikanske befolkningens vilje. Skal de slippe af sted med det? Igen, det her det er farligt. Fordi selvfølgelig, hvis det er sådan, at Trump ikke kæmper, og hvis det er sådan, at den amerikanske befolkning ikke kæmper for, at deres vilje skal ske fyldest, så kan det godt ende med, at Trump bliver afsat. Men heldigvis så er Trump en, der ikke har for vane ikke at kæmpe. Han er ikke et pushover. Så han har tænkt sig at kæmpe. Befolkningen er heller ikke, altså igen, der er den enorme diskrepans, at jo, i New York og i Los Angeles, så er der folk rundt og snakker om det her, som New York Times snakker om. Men i resten af USA, så er det ikke det, der er hovedtemaet. Der har man mere tillid til Donald Trump og hvad han har gang i, end til New York Times. Så det, der bliver det kritiske spørgsmål i alt det her, jeg vil bare lige sige, at det, der også kom frem, altså som Michael Goodwin fra New York Post, som har været en af dem her, der har fulgt det her meget tæt, og det var faktisk ham, som omdøbte James Comey til J. Edgar Comey. Altså, her er en mand, der forsøger at gøre det samme, som J. Edgar Hoover gjorde. Og han påpeger så, at Comey har jo så sagt, jamen jeg lækkede det her memo gennem min ven til pressen. Og så bad undersøger man jo så, og så sagde kongressen, fint, vi vil også gerne have det memorandum. Så sagde han, men det har jeg ikke en kopi af mere. Hvilket igen ikke passer, altså så simpelt er det. Så nu forsøger de så at få det fra venden. Men påpeger Michael Goodwin, det var jo ikke første læk, vi havde til New York Times. Altså, der var to læk af den samme journalist, Michael Smith, i New York Times, hvor han tilsyneladende havde information om, hvad James Comey gik og tænkte. Altså, det ene var dagen efter, at Donald Trump var kommet ud med en meget berømt tweet, og ligesom har sagt, Barack Obama fik mig aflyttet. Hvor så, at New York Times havde en stor historie om, at FBI-chef Comey er rasende over, at Trump kom ud med det tweet. Og hvor havde Michael Smith den information fra? Kilder i FBI. Hvad var kilden? Selvfølgelig James Comey. Og der er andre historier, som Michael Smith har bragt, som også til synligheden kommer fra Comey. Så der har været, altså som man sagde, at Trump kom ud og kaldte Comey en leaker. Altså en, der lægger nyhedsinformation. Og så sagde Michael Goodwin så, det er altså underdrivelsen, årets underdrivelse. Altså, der har været en stadig strøm, og hvem ved, hvor længe det her har stået på. Og det igen, man skal huske på, det her er, hvad FBI historisk er. Altså under J. Edgar Hoover, så fungerede FBI som et Gestapo, som et Stasi, der holdt de amerikanske politikere i stak gennem at samle hemmelige informationer. Hele dette enorme overvågningsapparat, man har sat op i USA, specielt efter 11. september, hvor NSA
tapper alle telefonsamtaler, al elektronisk kommunikation, der er i USA. Der er ingen datakommunikation, der er ingen e-mail, der er ingen banktransaktioner, der er intet, som NSA ikke har. Hvad bruger de af den information til? Jamen, igen, man kan jo ikke sidde og lytte med på alting for at høre, om der er en terrorist, der planlægger at sætte en bombe op. Du kan kun kigge efter det, som du kigger efter. Men det, du kan bruge det til, det er, at hvis der er en, der er et problem, hvis der er en Donald Trump, som er på vej til at blive præsident, og som du mistænker kunne gøre arbejdet surt for dig, så kan du gå tilbage og kigge på al kommunikation, der har været med ham eller hans folk, og se, om man ikke kunne finde et eller andet. Og alt det, du får lovligt, legalt set, ikke selv må kigge på, så beder du bare dine britiske venner om at gøre det for dig. Så det er enormt godt til afpresning. Det er det, overvågningsapparatet bruges til. Det er det, Big Brothers tjenester bruges til. Det er at banke nogen på plads, hvis der er nogen, der flirter med at skifte politikken. Og det er det, man har gang i. Så er spørgsmålet, om det vil lykkes. Fordi, igen, hvorfor er man så hysterisk over imod Donald Trump? Det er man, fordi han klart har signaleret, at han vil have en normalisering af relationerne med Rusland. Han mener, at USA og Rusland skal arbejde sammen. Og faktisk er det tilsyneladende sådan, at han i sin tid, da Reagan var præsident, lobbyede for, at han skulle blive udnævnt som amerikansk ambassadør til Rusland. For han havde en idé om, han sagde han til venner, hvis bare jeg kan få lov til at sidde ned med Gorbachev, så kan jeg løse den kolde krig. Så kan vi, og det er noget, han åbenbart har haft fra ganske tidligt af, ligesom Reagan, en slags besættelse med at forhindre 3. verdenskrig. En besættelse med, at vi må sørge for, at det ikke kommer til en atomkrig, der udrydder menneskeheden. Og kan man forhindre det, kan man skabe en ny geometri, hvor den fare ikke længere eksisterer. Så har man gjort noget, der er værd at skrive hjem. Og det har han ret i. Det har han i den grad ret i. Og oven i det, mens alle havde travlt med at forhindre, at Donald Trump skulle mødes med Putin og med russerne, så blev der jo lavet et strategisk partnerskab med Xi Jinping og Kina. At mens det var blevet muligt for Putin at komme til USA og Trump at møde med ham, så var det ikke umuligt at invitere Xi Jinping over. Og der blev etableret en personlig dialog på højeste plan mellem Donald Trump og Xi Jinping. Og det var også baggrunden for det skifte, hvor USA pludselig nu er i gang med at se på, hvordan kan vi blive en del af Bælte og Vej-initiativet. Og det kommer til at være afgørende ved det næste store, store faseskift, som skal ske. Og det er, at Donald Trump skal i gang med at bygge infrastruktur i USA. Altså, vi har netop haft infrastrukturuge, altså hvor Donald Trump snakkede infrastruktur. Holdt nogle fine taler, tog ned til en dæmning og snakkede om katastrofen ved den her dæmning, hvis den bryder sammen, og de her sluser, og de 50 år gamle, og det er vital infrastruktur. Men man har ikke holdt det ved lige, og nu skal vi til at satse penge på det her. Nu skal vi bruge pengene til at genopbygge infrastruktur. Det er han helt ret i. Og han snakkede om 1000 milliarder dollar som et nødvendigt investering i den amerikanske infrastruktur over de næste 10 år. Og så er sagen bare, hvis USA skal have en infrastruktur lige den, man er ved at bygge i Kina, så er det ikke 1000 milliarder dollar, så er det 8000 milliarder dollar, der skal investeres. Og problemet er, at det kommer ikke til at ske under Reaganomics. Det kommer ikke til at ske under den nuværende måde, økonomien fungerer på. Altså indtil nu på finansieringsfronten, så har det været noget med offentligt privat partnerskab. Vi skal lave nogle skattefordele for dem, der vil gøre noget. Og det kommer ikke til at ske. Ingen af disse infrastrukturprojekter kommer til at komme igennem på den måde. Man skal have andre finansieringsmekanismer, som altid har været tilfældet. Altså, hvordan gjorde Franklin D. Roosevelt? Hvordan byggede han de store dæmninger, elektrificering osv.? Hvordan skabte han, byggede han det industriapparat, som vandt 2. verdenskrig for USA? Jamen, det var ikke gennem Wall Street. Tværtimod, han var i krig med Wall Street. Det var gennem, at han brugte statens muligheder for at skabe kredit til at bygge de her ting. Eisenhower, da man byggede hele highway-systemet i USA, hvordan skete det? Jamen det skete ved, at man simpelthen ved lov lavede en skat på benzin,
således at der var en kilde til vedvarende finansiering af at bygge disse projekter. Og Trump kommer også til på en eller anden måde at skulle skabe en kilde til at finansiere det her internt i USA. Og så kan han jo så gøre det, som er muligt i dag. Så kan han samarbejde med de andre, der både har pengene og know-howen til at bygge infrastruktur, Kina, Japan osv., og få dem involveret i det ved siden af. Men det her skal gøres, og det her skal gøres rigtig, rigtig hurtigt. Altså Trump skal vise, at han kan gøre noget. Og trækket netop nu, altså hvordan forsøger man at gøre Trump til en fiasko, gennem at sabotere alt, hvad han ville gøre, gennem at sørge for, at han ikke har nogen at samarbejde med, gennem at sørge for, at det eneste, han kan få igennem, det er bevillinger til militæret, men ikke bevillinger til at opbygge økonomien, så bliver der ikke skabt nogen arbejdspladser, og så med tiden skal han nok blive upopulær. Og derfor er det ikke en luksus, Trump kan tillade sig at sidde og vente. Når vi har fremlagt LaRouches fire love, så er det noget, der skal igennem her nu, inklusiv Glass-Steagall bankopdeling. Så skal det skabelse af statslige kreditter til disse infrastrukturprojekter. Bygning af de store infrastrukturprojekter, som skaber arbejdspladser, som sætter gang i økonomien. Og så, at man virkelig satser på de nye teknologiske områder, lige fra rumfart til fusionsenergi, også lidt kernekraft og så videre på vejen, som kan sørge for, at man har en økonomi i verdensklasse. Og det skal ske. Og det er det her, der er slåskampen, og det er det her, der er dagsordner. Og så vil man så hele tiden se, hvorledes man fra briternes side forsøger at skifte dagsordner. Så nu har vi set det sidste, man har haft gang i, at Saudi-Arabien og de saudiske lakajer pludselig kommer ud og siger, Katar, Katar, de spreder terrorisme, nu må vi gå i krig mod Katar, vi laver en handelsembargo, og de samarbejder jo også med iranerne, det er også et bevis på, at de står bag terrorisme. Og igen, altså, jo, Katar har finansieret terrorisme, fordi de er langt hen ad vejen i lighed med Saudi-Arabien, britiske lakajer, altså Katar, blev dannet af Storbritannien og ligesom fungerede, været kørt derfra i allerhøjeste grad, lige siden det blev grundlagt. Men Saudi-Arabien, hvem var det lige, der stod bag 11. september 2001 i USA, og de 3.000 dræbte som et resultat af, at man fløj de her fly ind i forskellige bygninger? Ja, de var jo sørme alle sammen fra Saudi-Arabien. Og det var nok ikke tilfældigt, fordi der var et kæmpe apparat på plads, som allerede nu, altså det ved vi fra de 28 sider, at den saudiarabiske regering, deres embedsmænd, deres ambassadører fra ambassadører ned efter, var dybt involveret i at finansiere hele det projekt, som senere blev til disse folk, der fløj ind i World Trade Center osv. Det var en saudiarabisk operation, foretaget på vegne af Storbritannien. Men det var Saudi-Arabien, som i høj grad stod bag det her. Og de er aldrig blevet stillet til ansvar for det. Tværtimod så har Donald Trump netop været på besøg i Saudi-Arabien og landet våbenhandler til over 100 milliarder dollar. Og samarbejde, nu skal Saudi-Arabien være med til at samarbejde i krig mod terror osv. Det er jo fint nok, men... Og det er fint, hvis man siger, at Katar skal holde op med at sponsorere terrorisme og wahhabisme og sådan noget der. Det er fint. Men det er jo så også Saudi-Arabien, og det er frem for alt Storbritannien. Det er dem, der har været nøglen i alt det her. Så man forsøger at skifte dagsordenen, det er hvad der foregår. Altså, man forsøger at se, kunne vi ikke også lige få skabt en krig med Iran, så vil det jo, så har vi jo en afledningsmanøvre, der vil noget. Men om man lykkes, det er en helt anden sag. Der er allerede, altså igen, et momentum. Vi er i en anden verden. Islamisk stat og alt, hvad dertil hører, er i den gang på tilbagegang, fordi USA og Rusland, på trods af de kontroverser, der er, altså Rusland mener, det er imod folkeretten, at USA render rundt inde i Syrien, når de ikke har fået lov af den syriske regering, for det er den syriske regering, der bestemmer, hvad der foregår på syrisk territorium. Sådan er FN's charter, altså. Der er ikke noget at snakke om. På trods af det, samarbejder USA og Rusland. Fordi man har fået fra begge, fordi der er kommet en ordre fra Donald Trump om, vi skal bekæmpe islamisk stat og terrorisme. Det er prioritet nummer 1, ikke at være i krig med Rusland.
Derfor skal vi samarbejde, hvor man samarbejde kan. Og det sker netop nu i stor målestok. Altså, og igen, det, der er mange... Det er koordineret. Man har lavet forskellige områder, hvor man fra de forskellige sider siger, der bevæger vi os ikke hen af, således man undgår, at de syriske regeringsstyrker og amerikansk støttede rebeller ikke kommer direkte op og slås med hinanden i hvert fald. Og så er man i gang med at simpelthen udradere Islamisk Stat. Og som det er lige netop nu i Syrien og Irak, så er det et spørgsmål om tid. Fordi den kilde, de havde før, altså mens at vi sagde, at vi er imod Islamisk Stat i Vesten før, så er sandheden, at USA og deres allierede blev ved med at forsyne Islamisk Stat med nye våbenfører mænd, med våben, med alt muligt, alt det, de havde brug for, til at føre fortsat krig. Særligt efter, at Rusland gik ind og pludselig skiftede balancen, så var man endnu mere opsat på at sende våben og mandskab og penge via Tyrkiet og så videre til den anden side, således at den syriske, at Assad ikke skulle vinde. Det er stoppet. Der er vi ikke mere. Tyrkiet samarbejder med Rusland, USA samarbejder med Rusland, men USA er kommet med i hele den her Astana-proces, så tingene er i den grad skiftet på slagmarken. Og det kan også hurtigt ske i Libyen. Altså igen, når den her, der er en virkelig afgørende, dramatisk forandring i gang. Så summa summarum i alt det her. Hvis USA under Donald Trump definerer hovedmodstanderen, man er op imod, ikke som værende Rusland, ikke som værende Kina, men værende international terrorisme, og det, som måtte ødelægge den amerikanske økonomi og de amerikanske arbejdspladser, så er der jo i den grad samarbejde for et strategisk partnerskab. At det strategiske partnerskab, der er mellem Rusland og Kina, pludselig også kommer til at inkludere USA. Så det er igen utroligt, utroligt spændende. Og det her er virkelighed. Det er det her, man ikke vil snakke om. Det er det her, der bliver dækket op med fake news. Og det er også derfor, det er det her, vi skal have ud til folk. Fordi hvis folk fatter, hvad der faktisk foregår, altså alle folk, der har været ude i Kina og set den her proces, de kommer jo tilbage totalt forandret. De er klar over, de har set et enormt kraftigt lys derude, og så kommer de tilbage til mørket her i Europa, og så siger de, hvad fanden har vi egentlig gang i her? Eller hvad er det, vi burde have gang i, som vi ikke har gang i? Og hvordan kan vi hægte os på den proces, der er i gang derude i verden? Det skal så også understreges, at det her er ikke noget, som vi bare kan sidde og snakke om til evig tid. Altså, vi er på vej til et finanssammenbrud, som er større end det, vi så i 2008. Selv derude i sumpen af fake news, begynder der nu at være en rimelig massiv bølge af advarsler om, at tingene står altså, man er lige så bange for et sammenbrud af aktiemarkederne, som man var lige inden 2007-2008, da det rigtig gik galt. Med velberettet hu, der er vi på vej hen. Bankerne er i den grad oppustede, dårlige banker, som når det først ruller, vil være endnu større problemer, end de var i 2008. Så det her skal vi altså forberede os på. Derfor skal vi gennemføre disse fire love. Derfor skal vi også have en plastive bankopdeling, for eksempel i Danmark. Derfor skal vi også sørge for at gardere os, at vi kan gardere os mod det, der kommer. Derfor skal vi også have en plan klar for, hvordan vi laver de nødvendige tiltag med kreditsystemer og skabe kreditter til infrastruktur osv., for alt det gjort, som ellers ikke ville blive gjort. Og så skal vi selvfølgelig samarbejde med Kina, med Rusland, med alle de andre derude, om at gøre det her med Bælte- og Vej-initiativet. Og hvor vi har den store fordel, at vi faktisk har et strategisk partnerskab med Kina, som måske kan fastholde os på en fornuftig retning, men hvor det så også er et faktum, at man ligesom bredt i det danske politiske paradigme jo insisterer på, at vi skal samtidig være i krig med Rusland. Og altså, man har jo lige annonceret, at alt den øststøtte og alt ting, vi har lavet siden Berlinmurens fald, alt det er droppet, og går kun til to ting nu, penge til Ukraine, penge til Georgien. Og hvad er det nu, Georgien og Ukraine har til fælles?
De betragtes som værende i krig med Rusland, og derfor skal vi støtte dem mod Rusland. Det her er igen en del af det gamle, defekte paradigme. Resten af verden er man allerede et helt andet sted hen. Altså igen, hvad denne såkaldte Asian Pivot, som Obama forsøgte at skabe, som ikke bare skulle være rettet mod Rusland, men i høj grad også mod Kina som den nye stormagt. Hvordan går det lige med det? De gode venner i Filippinerne, de er gået over til den anden side. Bedste venner med både Kina og med Rusland, og der har man tænkt sig at blive. Japan har travlt med dels at være gode venner med Trump, men ellers være gode ven og bygge nu et strategisk partnerskab med Kina og med Rusland. Sydkorea, der har man fået en ny præsident nu, som vil igen tilbage til en solskinspolitikken til at finde en løsning på problemet med Nordkorea, hvilket for øvrigt Donald Trump også vil, og som I nok har hørt, så er der nu snak om, altså Sydkorea har foreslået, jamen hvorfor arrangerer vi ikke VM i fodbold i Syd- og Nordkorea i fællesskab i 2030? Og igen, det er jo igen signalet om, at denne kunstige opdeling, denne krigs, uafsluttede krig, som stadigvæk er der og kan blusse op når som helst mellem Nord- og Sydkorea, nu er det på tide, at den bliver lagt i graven, og vi bygger en varig fred. Og det er der muligheden for, fordi det er også, hvad Donald Trump gerne vil, og Pottinger, som var med til Bælte- og Vejforummet, jamen det er også det, jeg er sikker på, han har snakket. Efterfølgende snakkede rigtig meget med den nye præsident i Seoul om. Så vi står altså igen med denne kæmpe mulighed. Den gamle verden. Den britiske imperiums kontrol, som det britiske imperium i dets moderne version, som det var efter det blev officielt opløst efter 2. verdenskrig, og i stedet for omformet til denne klub, det britiske statssamfund, hvor man i stedet for at kontrollere kolonierne med en besættelseshær, kontrollerede dem gennem at kontrollere det finansielle system, og derigennem kunne, og det kulturelle system, kan man sige, sørge for, at folk i de gamle kolonier sendte eliten til de britiske skoler, hvor de så blev oplært til den rette tankegang, så de kunne gå tilbage og ødelægge deres nationer mere effektivt, end britterne selv ville have været i stand til det under imperiets bedste dage. Hele det imperium, hele den verden, hele denne idé om, at det er City of London og Wall Street, der reagerer her på planeten Jorden og bestemmer, hvad der skal ske og hvad der ikke skal ske. Alt det er altså på vej ud af vinduet i en hulens fart. Det er grunden til panik. Altså at USA's præsident Donald Trump vil gå med i det nye paradigme, og at USA så at sige, ville gå med i dette, jamen, hvad kan de der gamle, degenererede europæiske magter så i virkeligheden gøre? Ikke noget som helst. Så det er stadig farligt, men igen, muligheden er fantastisk. Og selv her i Europa, altså Macron, ny præsident, jamen i virkeligheden, hvad er hans? Nu står han jo med noget af et mandat, specielt efter på næste søndag, sandsynligvis et flertal i parlamentet. Ideen er så, at han skal i gang med drakoniske nedskæringsprogrammer. Han skal gøre alt det, den franske befolkning slet ikke vil have. Ja, men han har jo også en anden mulighed. Han har muligheden at overraske. Altså lidt ligesom man så det, hvor at det første igen, hvem var den første udenlandske statsoverhoved, som han, eller jeg tror faktisk, som han fik besøg af, altså han har fået besøg af Donald Trump, han har fået besøg af Vladimir Putin. Ikke just den dagsorden, som City of London og Wall Street og finansverdenen allerhelst så. Så hvem ved, hvad der kan komme til at ske? Fordi der er jo en virkelighedsfaktor i det her. Hvis Macron gør det, som finansverdenen gerne vil have, som de gamle paradigme gerne vil have, han gør, så er det et spørgsmål om, jamen så kan han få lov at være præsident et par uger, og så bliver han verdens mest upopulære mand, og så kommer han til at have et Frankrig i oprør. Og så er det så det, der bliver hans eftermæle. Det kan han så forsøge at slås med, indtil han bliver sparket ud af den franske
Bastillen bliver stormet igen eller et eller andet. Det samme i England, ikke? Theresa May troede, hun kunne være dronningen af det hele. Ja, ja. Problemet var bare, at den britiske befolkning sagde, vi vil ikke have flere nedskæringer. Vi vil have en helt anden politik nu. Og derfor er hun igen dead women walk, woman walking, så at sige. Hun er i den grad på vej ud. Så dem, der nu på den ene eller den anden måde ender med at være ved magten rundt omkring, hvad skal de så gøre? Jamen, de skal gøre noget andet. Og problemet er, når de går til institutioner og spørger, hvis Corbyn spørger sine rådgiver, hvad skal jeg så gøre, så vil de svar, han får, være uegnet. De vil ikke kunne fungere. De vil være en del af det gamle paradigme. Og det er det, der er vores opgave. Det er derfor, vi skal være. Vi skal sørge for, at vi kan gå ud, både og give til de regeringer, der måtte være rundt omkring, som nu skal finde en anden vej at gå. Giv dem et halmstrå, de kan gribe fat i, som så viser sig at være langt stærkere, end de tror. En mulighed for faktisk at komme ud af det her. Og det er det samme, vi repræsenterer i USA netop nu. At det er os, som går ud og forklarer, hvem er det? Hvad er det for et apparat, der forsøger at afsætte Donald Trump netop nu? Og vi kender dem alle sammen. Ham her, Robert Mueller, tidligere FBI-chef, ham kender vi faktisk godt. Fordi han skabte sin karriere gennem at lede FBI's Get LaRouche Task Force. Eller først ledte han blev sat i spidsen af, koordinerer med forskellige myndigheder, hvordan kan vi skaffe os af med LaRouche? Og han gjorde det så godt, at man efterfølgende udnævnte ham som chef for FBI. Det er hvem han er. Det er grunden til, at man har ham til at undersøge Donald Trump, så han kan stoppe Donald Trump. Det samme igen, det nu James Comey, hvem er han? Jamen han er en lakaj til den samme politi. Det er derfor disse folk går imod Donald Trump. Men eftersom det er de samme netværk, som har bekæmpet Linda LaRouche og vores kampagne gennem alle årene, så kender vi dem. Og igen, går man ind på LaRouche Pack, så kan man få en meget udførlig dokumentation af, hvem er de her folk? Hvad er det, de har lavet før? Hvad er det, de har i gang med, de forsøger at gøre nu? Og det vigtigste af det hele, hvad er det så, Donald Trump skal gøre for at sikre, at han ikke bliver endnu en fiasko, men bliver en kæmpe succes? Og vi har fremlagt programmet. Vi har igen en amerikansk appendix til det her, som forklarer i detaljer, hvad er det så, USA skal gøre netop nu med de fire love. Og hvis Donald Trump gør det, hvis det er det, hans tilhængere rundt omkring snakker om, og det arbejder vi meget hårdt på at sikre af tilfældet, jamen så vil han være en succes. Og så vil ikke bare Donald Trump være en succes, så vil dette bælte- og vej-initiativ, som man netop diskuterede i Beijing, og her har vi den amerikanske tillæg, ja, være en enorm succes, som hele planeten tager del af. Og så vil vi få, altså allerede nu er det klart, at Bælte- og Vej-initiativet er det største infrastrukturprojekt, der har været gang i menneskehedens historie, uden nogen sammenligning overhovedet. Det er simpelthen i en liga for sig selv. Men det vil ikke bare være det. Det vil altså også være start på den største videnskabelige, kulturelle, økonomiske renaissance og spring fremad, som menneskeheden nogensinde har set. Og hvor for første gang nogensinde i menneskehedens historie, så vil det her ikke være et isoleret fænomen til nogle enkelte byer eller til nogle enkelte lande, så er det netop med Bælte- og Vej-initiativet, som det ligger netop nu, noget, som alle nationer på hele kloden vil have adgang til og vil kunne blive og være en del af. Og derfor så kan jeg bare opfordre alle, der måtte være her, og alle, der ikke måtte være her, gå med i kampagnen, være aktiv. Altså netop nu, som sagt, har vi en delegation, som tager over til Bornholm. Nu her, hvor at vores elite ligesom forsøger at flygte væk fra folket. Altså igen, fake news, igen, folkemødet på Bornholm. Hvorfor kalder man det folkemødet? Fordi dette er et forsøg på at skabe, at komme så langt væk fra folket som muligt,
helt over på en anden ø, som man typisk skal gennem Sverige for at komme til, således at det er begrænset, hvor mange almindelige mennesker, der har mulighed for at deltage, således at man kan snakke med hinanden, at man ligesom kan, at det her er musene, der samles inde i osteklokken, for at spise den gode ost sammen, og diskutere med hinanden. Vi kan sgu da hygge os, mens de er derovre. Så er der nogen, der kan sige. De kan kontakte os, de kan kigge efter os. Vi har en plakat med dem, et stilt eller et eller andet. Og vi vil derfor være til stede derovre og få dette virkeligheden ud, så at sige. Og se, om vi også kan rekruttere, om vi kan finde nogen af disse folk, som er en del af denne politiske elite. Og se, om der også er nogen, der stadigvæk har åndsnærvær nok til at forstå, at vi faktisk skal være en del af det her nye paradigme, og dermed kan være med at så nogle frø, som forhåbentlig i eksprestempo kan blive til nogle meget store palmer eller rosentræer, eller hvad det nu måtte være, det kan blive til. Jeg har et spørgsmål. Ja. Det er omkring det her med Danmarks Amagerbankens ledelse bliver kendt. De bliver frikendt. Ja. Hvordan ser du det her? Jamen altså, det er... det er jo igen et... Jeg vil sige det på den måde, at det er jo et forsøg på at tage altså, Danmark er en del af det internationale finanssystem, og der er en rådden kultur. I Danmark, altså i USA, så ophævede man Glass-Steagall bankopdelingen. I Danmark fungerede det på en anden måde, men en lignende måde, at alle disse reguleringer, vi havde i finansverdenen, i realkreditsystemet osv., for at forhindre spekulation og sikre, at de finansielle institutioner kunne tjene befolkningen, kunne tjene erhvervslivet, så at sige, og sørge for, at økonomien fungerede. Det har man alt sammen afreguleret. Altså igen, man har gjort det muligt for banker at overtage realkreditinstitutterne, således at de kan have det som en malkeko, således at dem, der ejer bankerne, kan blive rige på, at folk har realkreditlån. Altså igen, det burde aldrig have lov til at ske, og det burde omgøres i morgen. Man burde genindføre en lov, der siger, at banker må ikke eje realkreditinstitutter, og realkreditinstitutter må ikke eje banker. Der skal være en total adskillelse. Fordi vi vil ikke have, at almindelige menneskers privatøkonomi bliver syltet ind i spekulation. Men det er jo, hvad der er sket. Og igen, alle de penge, som Nykredit taber på at drive bankvirksomhed, jamen dem henter de så hjem gennem at øge bidragssatserne for folk, der har et realkreditlån. Og det er helt vanvittigt. Så vi har den samme form for syge kultur, hvor finansiel spekulation er blevet til legitim finansiel aktivitet, er her også i Danmark. Og det er det, der ligger bag det her med Amagerbanken. Altså Amagerbanken var i lighed med mange andre banker involveret i, at man skulle sparekasser, som pludselig skulle være banker. Det drejede sig om, hvordan kan vi hurtigt blive større. Man fik volumensyge. Det drejede sig om, hvordan kan vi hurtigt få vores aktiekurs til at stige maksimalt. Og for at gøre alt det, så traf man en hel masse rigtig, rigtig dårlige beslutninger, inklusiv som Amagerbanken, men som også rigtig mange andre banker var involveret i. Jamen, så lånte man penge ud til boligspekulanter, fordi på den måde kunne man låne rigtig mange penge ud, rigtig hurtigt, og de var ligeglade med, hvad de skulle betale i rente. De betalte rigtig mange rente, de betalte rigtig mange gebyrer. På papiret var det en rigtig god forretning. Problemet var bare, at det hele var fup selvfølgelig. At det hele var bobleøkonomi, og lige pludselig, når boblen så brast for nogen af dem, jamen, så alle de papirværdier, de var pludselig væk, og så stod bankerne med store ting. Så kan man så diskutere, jamen i hvad udstrækning er de folk, der har siddet i bestyrelsen, de folk, der har siddet i ledelsen, ansvarlige for det her, så at sige. Altså, hvor skal aben placeres? Og sandheden er, vil jeg sige, jo, de har selvfølgelig et personligt ansvar, men problemet er, at for det første, at man afregulerede og gjorde det muligt for alle disse ting at foregå. Der skulle være regler. Det er politikerne, der har spillet for det. Gennem at de
to systemer, der fungerede, og ændrede dem til systemer, der ikke fungerede, så har man skabt ulykker. Det samme som man gjorde med skat. Man tog noget, som i langt hen ad vejen fungerede, og så smadrede man det. Og så skabte man en katastrofe. Hvem har ansvaret? Det har politikerne. Hvem har det indirekte ansvar? Det har befolkningen. Fordi befolkningen har accepteret at have så dårlige politikere. Ja. Og så, så jeg vil sige, og så selvfølgelig, og så hele finansverdenen har jo kørt på det der. Det er ikke kun de her. Så i den udstrækning vil vi vise, at folk har gjort direkte kriminelle ting, og det man måske, gør man måske ikke, at man kan diskutere, om man har gjort tingene godt nok rundt omkring, om politiet, om bagmandspolitiet osv., har været opgaven voksne, og det har de sandsynligvis ikke, fordi der burde være nogle hoveder, der rullede. Altså, der er sket. Det er absurd, at der ikke er nogen, der er blevet stillet til ansvar for alt det her. Så jeg vil sige, det her med Amagerbanken er kun en lille flig af den meget store rådenskab, der findes i det hele. Det værste af det hele ved det her. Altså en ting er, at det vil være godt at se. Altså det eneste sted, meget vitterligt, der er nogen, der er blevet stillet til ansvar for alt det her, det er på Island. Alle andre steder i verden, så går de her folk frie, fordi de siger, jamen, og det er jo igen, hvorfor gør de det? Fordi at disse folk, der har lavet alle disse dybt kritisable ting, gjorde det på vegne af systemet. Altså de er jo ligesom de samarbejdspolitikere, vi havde under krigen. Man kan kritisere, hvorfor samarbejdede med nazisterne, jo, fordi det var jo politikken. Man var ligesom, man havde en konsensus om, at det var jo bedst muligt for eliten, hvis vi samarbejdede med tyskerne frem for at stille os på tværs. På samme måde, så har alle været enige om, at vi samarbejder med dette degenererede for amoralske finansielle system. Vi laver alle disse forandringer, vi gør alt det her, og gennem at spille med, så alle, der er noget ved musikken, de tjener styrtende på det. De får at vide, hvor de skal placere deres penge. De får at vide, når de skal trække pengene ud. Og så er der så åbenbart nogen, som er kommet lidt hurtigt til penge, som ikke har de rigtige kilder til at fortælle, hvornår de skal sælge. Altså, hvad er det, der hedder Rigestein, som jo tjente en formue gennem Den Blå Avis, ikke? Han er jo så åbenbart ikke en del af de rigtige kredse. Han blev ikke informeret om, at nu skal du ikke investere i Amagerbanken, for vi har tænkt os, at den skal gå nedenom og hjem. Ja, det har det jo godt nok alligevel, tror jeg. Og det kan han jo så tænke over. Men så det er... Så der må være også en del af befolkningen, som faktisk er ret skuffet. Ja. Jo, det er der. Problemet er bare, so what? Mm-hmm. Vi så, altså igen, tænk på, altså hvis vi skal have det her skåret, hvor korrupt, hvor dårligt kan det blive set på Dong Energy, da man solgte det til Goldman Sachs? Og hvad konsekvenser fik det? Og hvad altså igen, hvor stor var den her protest? Hvor meget, hvad gjorde folk i virkeligheden anderledes, når det kom til stykket? Og problemet er i det her, at og det er jo så, hvad det vil sige at være fanget i det forkerte paradigme, og det er ikke kun eliten, der er fanget i det forkerte paradigme. Det er i den grad også befolkningen. Man gør ikke noget, og eftersom tingene går relativt godt i Danmark, der er gang i byggeriet. Der bliver bygget rigtig mange boliger her i København. Og eftersom Danmark er så lille, som det er, så gør det, at håndværkere i hele Danmark har masser at lave. Fordi de tager bare til København, og så bygger man ude i Nordhavn, eller i Carlsbergbyen, eller rundt omkring, og vi har også lige en metroring og sådan noget. Der er gang i tingene. Det gør, at der er meget relativt lav arbejdsløshed. Det gør, at folk, at der ikke er nogen krise, og folk har ikke nogen problemer, og derfor så, ja, så går det jo godt. Og igen, og det er jo så der, hvor der er, altså vi opererer, og det er grunden til, at folk ikke forstår, hvorfor vi gør, hvad vi gør. Vi i Schiller Instituttet har altid opereret ud fra, at det er fremtiden, der skal bestemme nutiden. Så vi ser ikke på, hvor godt det går i dag. Vi ser på den storm, der kommer i morgen, fordi vi ikke har lavet de nødvendige forholdsregler. Altså, vi snakker ikke om, hvor fint det er, at nu hvor vi har nedlagt alle dæmninger, så kan vi gå og kigge ude på havet. Vi snakker om, jamen, hvad så, når stormen kommer, og der kommer en flodbølge, som skyller ind over kysten. Ikke? Altså, det er igen, det er en forskel. Problemet, vi har, er, at langt de fleste mennesker,
opererer ud fra, er totalt sansebaseret. De opererer ud fra, hvad de kan se, hvad de kan høre, hvad de kan føle, hvad de kan lugte. Og deres sanser fortæller dem ikke særlig meget om fremtiden. Det fortæller rigtig meget om nutiden og en del om fortiden. Og dermed så træffer man også, de ting, man burde gøre af hensynet til fremtiden, dem får man ikke gjort. Og så er det jo så, at vi burde så have nogle filosofkonger, som går rundt og viser vejen, ledende politikere, som tænker langsigtet, så være statsmænd. Men dem har vi jo ikke haft nogen af i, ja, hvornår havde vi egentlig sidst? Er der nogen, der lige kan huske, hvornår der var en statsmand, der her i Danmark, som for alvor byggede fremtiden? Hvad er det, man har bygget? Jo, Anders Fogh Rasmussen, han var jo meget stolt af sin rolle til hvad? Til at opbygge det her moderne imperium her i Europa, til at få alle de østeuropæiske, Rumænien og Bulgarien, alle de her lande ind i EU, således de var en del af vores imperium. Og det har jo fungeret super godt for dem og super godt for os, ikke? Bare man ser Anders Fogh spillet inde på Christiansborg, så ved man, der er et eller andet galt der. Har I set, de har jo alle de der statsminister, der får sådan et billede der malet og sat op. Har I set Anders Fogh? Altså, han står jo på sådan en, hvor der er sådan en ørken baggrund bag ham, og så er der sådan et bombefly op i luften. Ah, det hænger inde på Christiansborg. Ja, jeg har set det. Det var det, han jo selv bestilt. Ja. Ja, der har han sikkert, det er. Og det er jo også, han hed vist Anders Fogh Ozymandias, ikke? Dem, der kender Percy B. Shelley's digt Ozymandias, så er det en meget passende beskrivelse, også med ørkenen og så videre, ikke? At det her digt beskriver, hvorledes i Percy B. Shelley's version, hvorledes man finder sådan en gammel stentue ude i ørkenen, og så står der så, her regerer den mægtige Ozymandias, kig på mit rige, og kast dig på mine fødder, og man kigger rundt, der er bare ørken, ikke? Og det er jo Anders Fogh Rasmussen, det er jo ligesom hans merit, det er ikke at bygge op, det er at rive ned. Det er rigtig meget, han har fået revet ned, inklusive skat, altså han har jo sin store andel i det, ligesom Christian Jensen for øvrigt og Lars Løkke Rasmussen. Ja, og nu vil de jo så lukke skat. Det for at begrave alle sagerne formentlig. Altså det der undrer. Altså jeg ved ikke, de må ryste lidt på hånden, fordi det jeg havde regnet med, det ville være, at man ville privatisere skat. Ja. At man i stedet for ville oprette, delte det op i sådan 6-7 forskellige dele, og så kunne Goldman Sachs og andre internationale institutioner, de kunne så simpelthen byde ind på, hvor meget de ville give for at få skatteopkrævningsretten over et vist territorium. Det var sådan, man plejede at gøre det. Det kan nås endnu, ikke? Altså, fordi igen, mange af de ting, man gør, altså de flere, rigtig mange unge mennesker, når man snakker med dem, er bange for fremskridt. Og det er jo fordi, det som de fleste unge mennesker tror er fremskridt, det er ikke fremskridt, det er tilbageskridt. Det er, at man går fra, i stedet for at tingene bliver bedre, så bliver det dårligere. At mange af disse ting, man har beskrevet som fremskridt, disse afreguleringer er ikke fremskridt, det er tilbageskridt. Det er en tilbagevendelse til det, man gjorde, dengang verden var skør, inden fornuften kom til at regulere tingene. Og så har man sagt, nej, vi er trætte af reguleringer, vi vil tilbage til de gode gamle dage. Og så skal man heller ikke være overrasket over, at man får de samme ulykker en gang til. Og det, heldigvis er det sådan, at en del af det her, jamen det har jo været, tilbagevenden til krig. Altså, at man igen, at den lære, man fik efter 2. verdenskrig, en af de få gode ting, der kom ud af 2. verdenskrig, det var, at folk bagefter sagde, aldrig mere. Det der skal vi aldrig have mere. Vi skal aldrig mere have nazisme. Vi skal aldrig mere acceptere den form for menneskebillede, som nazismen repræsenterede. Vi skal aldrig nogensinde acceptere, at man får lov til at lave den form for systemer, der skaber krig og ødelæggelse. Og mange af disse store finanshuse, Goldman Sachs og så videre, de har jo brokket sig over, de har jo lavet rapporter over, hvor de har sagt, at det store problem i Europa,
det er, at efter 2. verdenskrig, så fik man nogle nye forfatninger, som forbød at gøre det, vi ønsker, man skal gøre. Som ligesom skrev ind, at der skal være menneskerettigheder, at man skal, at almindelige mennesker har visse rettigheder, og man ikke bare kan behandle dem som lort. Men det er det, man gerne vil. Og for eksempel i Frankrig kommer det her jo til at blive afprøvet. Altså Macron kommer til at skulle træffe et valg. Hvis han gør det, finansverdenen gerne vil, han skal gøre. De vil have, han skal, nu skal han have et flertal, og så kan han gøre op med denne oldnordiske franske model, som gør alt for meget for at beskytte franskmændene, som har gjort det. Og så alle de her ting, vi snakker om, ikke? Altså, nu kan han virkelig få renset op. Og pointen er, der kan sagtens være ting, der ikke fungerer. Men hvad er formålet med de forandringer, man skal lave? Det er jo det, det drejer sig om. Er formålet at bygge en bedre fremtid for befolkningen, eller er formålet at få underkastet for befolkningen og gøre dem til slaver til finansmarkedet? Det er det, som er der. Og ser man for eksempel igen på hvad der er i gang i Storbritannien, hvad er det her, den her revolution, der er i gang med Corbyn? Jamen det er, at det er jo et opgør med det, som Thatcher og Tony Blair fik skabt. Det er, at hvad var det, der skete under Tony Blair? Hvad var New Labour? Det var at gøre City of London til... det var det, der ligesom skulle regere det hele. Finansverdenen skulle ligesom... Det var det, Storbritannien skulle være, og alt andet må bøje sig i støvet. Og det har folk det ikke. Det er folk rigtig godt træt af. Men igen... I Danmark, altså igen, eller Anders Fogh Rasmussen, hvad er han, så at sige, er han blevet et bandeord i Danmark? Nej, egentlig ikke. Jo, der er nogen, dem der ikke kan lide krig og sådan noget, dem der tager det hele personligt. Det her med, at folk ikke skal dø og sådan noget unødigt. Der er nogen der, som har det rigtig skidt med Anders Fogh Rasmussen. Men befolkningen i det hele taget, nej, det var jo gode tider med Anders Fogh Rasmussen, friværdien steg, vi... Ja, de har ikke fået at vide, fået andet at vide. Nej. Det er det. Fake news. Ja. Ja. Der er ikke nogen, der bekymrer sig så meget om andet, end de lige kan se ud af køkkenvinduet. Det er jo det. Altså. Det er jo det. Jeg synes egentlig, som jeg synes er ret spændende med valget i Frankrig, er at Le Pen og de her højere ekstremister, det er dem, som tænker som Folkepartiet, den danske Folkepartiet. Der er ikke det der naturlige, som man kunne mistænke, mange mennesker til at falde i denne hul, den her fælde, hvad anti-muslims og ligesom kører på den her anti-indvandrer, andre. Altså det der, det at Le Pen er faktisk udrettet, eller ude næsten, viser også, at der er også i befolkningen en anden stemme. Ligesom, man prøver ikke bare at have superklapper på. Men jeg så også en vores rolle i Frankrig, kan man heller ikke tage ud af billedet. Nej. Jacques Cheminard har stillet op, og han har, jeg ved ikke, hvor mange stemmer han har fået, men vi har skabt en hele borgerbevægelse, altså en bevægelse det, i hele Frankrig. Det er jo igen, altså det, som jeg tror, Front National er blevet fanget i Frankrig, det er jo, at de også er en del af det gamle paradigme. Altså de har jo forsøgt, Marine Le Pen's projekt har jo været, at vi skal vise, at vi kan være en ansvarlig del af, altså at vi kan indgå i systemet. Og derfor er de også blevet valgt fra. Fordi folk har sagt, at vi vil af med alt det der. Det er ikke et spørgsmål om... Og det er jo så der, hvor at altså det farlige er, vil jeg så sige i Frankrig, altså så Nu er det jo også lidt forkert bare at sige, at Macron har vundet det hele. Altså igen, over halvdelen af befolkningen gik ikke engang hen og stemte. Det var langt den største, altså vinderen var sofaerne. Fordi folk sagde, hvorfor skal jeg gå hen og stemme? Det betyder jo ikke et dyt alligevel. Så der kan komme, altså vi må se, altså Macron, hvis ikke han virkelig gør noget, hvis ikke han begynder at levere, altså igen, man skal huske på, Frankrig, en fjerdedel af ungdomsarbejdsløsheden er på 25%. Hvis ikke man begynder at levere varen, så kommer han til at se op på gaderne. Altså det, der skal ske noget. De gode nyheder, vi har fra, som jeg også lige er med fra USA, fra vores folk derovre, er, at der er ved at ske noget. Altså det er sådan en mærkelig størrelse.
det her med, at altså folk har jo ligesom været sådan, de fleste folk sidder jo ikke og følger nyheder hele tiden. De har også andre ting at gøre. Nu har der været sådan hele det her med, at man har forsøgt at køre alt det her mod Trump, og folk har set noget af det, og de synes ikke, det er så godt og så videre. Der begynder at være, når vi går ud på gaden, en voksende gensvar fra befolkningen, hvor folk siger, nej, det her er for meget. Det her, jeg ved ikke, nu er det slut, jeg kan godt se, hvad de forsøger at gøre. De forsøger at komme af med vores folkevalgte præsident, og det skal de ikke have overslippet sted med. Problemet indtil nu har været, specielt der, altså i New York og sådan noget der, folk har været bange for at stille sig op og forsvare Trump. At det har været sådan, at altså, direkte de har været bange for, at de skulle blive udstødt af deres sociale omgangskreds, hvis de stillede sig op og forsvarede Trump. Men nu begynder det at være så ekstremt, at det er klart, at det her kan ikke, at hvis USA kan jo ikke fungere, hvis man bliver ved med det her. Man kan jo ikke have, at medierne saboterer, at præsidenten i at fungere, fordi så falder USA fra hinanden. Der skal gøres noget. Og der mærker vi altså, hvis vi går ud og tager lederskab og siger, at det er det her, vi skal gøre, så er der en genklang. Så er der flere og flere folk, der nu stiller sig op og siger, jamen, de har ret, jeg skal også gøre noget. Jeg kan ikke være passiv mere. Jeg ved godt, jeg burde gøre noget. Og det er det, der på en eller anden måde skal i spil overalt. At det er jo ikke sådan, at hvis folk bare beslutter sig for at gøre noget, så er de jo kapable. Her i Danmark, folk kan til med at læse og skrive. Det kan de. Det er da helt utroligt. De kan faktisk gøre rigtig meget, hvis de beslutter sig for det. Vi har også hørt et eller andet sted, at der er folk omkring, en stor del af det danske befolkning gør frivilligt arbejde. Det gør de også. Hvad? Gør frivilligt arbejde. Okay. Og det er fint. De fleste folk vil gerne gøre godt. Det er foreninger og sådan noget. Ja. Vi skal så bare lige sørge for, at det er den her lille sag, der kører lige nu. Spørgsmålet om, hvordan skal menneskehedens fremtid se ud? Okay? Den skal de også lige tage sig af. Så midt mellem det andet. Lige gør plads til, at man også lige kan sørge for at få det her løst. Fordi det er nu, det sker. Det er nu, tingene bliver afgjort, så at sige. Og vi har alle chancer for at vinde. Altså, det er ikke sådan, at alle løser sig selv. Men altså det her, det vi står med i dag, er set i en historisk sammenhæng uden sidestykke. Igen, fordi det her ikke et land, det her er faktisk hele størstedelen af verden, som flytter sig netop nu. Det er det, som er så enormt. Og igen, ser man på den transformation, der har været i Kina bare over de sidste 10 år, så går det så ufatteligt hurtigt. Og de næste, der er i gang med det her, altså Asien selvfølgelig, men Afrika. Hvor vil Afrika ikke være om 10 år, hvis det her hvis man kører det, folder det her ud? Og som en af vores venner nede, Reiner Abel nede i Tyskland, sagde, jamen, kig rundt omkring i verden. Hvor har man sådan nogle kosmodromes? Hvor har man sådan nogle opsendelsessteder, som kan sætte ting ud i rummet? Jamen, man har i Florida, man har par stykker i USA, et par i Rusland og sådan, men ellers har man har fransk Guyana, men man har ikke så meget. Fordi de områder, hvor det er godt at gøre det her fra, jamen, det skal man helst, der skal man jo helst lidt mere sydligt, hvor det er varmt, og helst ikke for meget, det skal helst være ikke for meget nede, der skal helst ikke være nedbør og så videre. Se på Afrika! Det er det ideelle sted at have sådan nogle ting for på. Og kommer vi til at se det? Jamen, det gør vi da. Altså, ja, vi skal bygge infrastrukturen, og en ting Afrika har, også, de har en masse unge mennesker. Hvis disse unge mennesker får lov til at få tilgang til videnskab, får lov til at læse Lindon LaRouche, får lov til at få fysiske og økonomiske omstændigheder, hvor de får lov til at udvikle sig, der er så at sige, jamen, så kommer de til at kunne køre. Og man igen fjerner den gamle verdensordens hierarki, hvor alt, hvad man lavede i Afrika, ligesom skulle igennem London eller Paris eller et andet sted, ligesom blive accepteret, før man kunne gøre mere med det. Fjerner vi det, og det er det, som Kina har gjort det muligt, gennem at direkte gå ind og investere,
jamen så kommer Afrika til at rykke, altså igen. Og det skal man jo så lige være klar over i Europa, at hvis ikke vi tager sammen rigtig, rigtig hurtigt, så kommer vi ikke engang til at være medspillere i det, der kommer til at være i fremtiden. Så er det Asien og Afrika, der kommer til at være i den grad dominerende. Fordi det er der, hvor der findes mennesker. Altså, så mange folk er der heller ikke i Europa, når det kommer til stykket. Ja, vi bare gang i sådan en antividenskabsbevægelse i stedet for, ikke? Hvor folk de begynder at tro, at jorden er flad, og vi aldrig har været på månen, og jeg ved ikke hvad. De havde en udsendelse på Radio 24/7 også her for noget tid siden, hvor at formanden for, hvad hedder det, hvad kalder man den, dem der tror, at jorden er flad, de har åbenbart sådan en lille forening her i Danmark. Altså, når han var i Radio 24/7 og skulle ind og forklare, hvorfor det var, at jorden den var flad. Og en af hans begrundelser, det var jo, at jamen, når du står nede ved Amager Strand, så kan du se Barsebæk over på den anden side. Præcis. Og det ville man ikke kunne, hvis jorden den var rundt. Ja, men det siger jo sig selv. Ikke? Det er sådan, at der sad også sådan en astrofysiker derinde, eller sådan et eller andet. Og så og man kunne bare høre på ham, at han var sådan meget opgivende, ikke? Han sagde, jamen altså, jeg har ikke prøvet at forklare mig, at det kunne man altså ikke, og han havde selv regnet på det, og han skulle altså ikke kunne se så meget af Barsebæk, hvis jorden den var rundt, som folk de sagde, så når han sad til ramme alvor, ikke? Altså, det er godt nok uhyggeligt. Og der er tilsyneladende flere, hvis de kan have en forening, ikke? Jamen altså, og det er jo igen, altså det her, folk siger, jamen jeg så det med mine egne øjne, ikke? Ja. Jamen, sanserne er bedrageriske. Ja, det må være det. Man ser i vis forstand langt hen ad vejen det, man gerne vil se. Ja, det er et problem, at folk ikke gennemgår Eratosthenes bevis på, at jorden er rundt, uden at han overhovedet havde alle de observationer, man har i dag. Og den gennemgår man jo ikke i skolen, så får man jo nogle altså, foreninger. Selv i lille bitte Danmark, hvis man laver nogle rim, laver det sådan rimelig præcist, så vil vi faktisk fra nord til syd kunne måle, at der er en forskel i skyggens længde. Man vil faktisk kunne, som sagt, kunne begynde at finde nogle lave små dele af det her Eratosthenes bevis om, at jorden faktisk må være rund. Jeg tror, det er mere fundamentalt. Det her med, at man ikke har tillid til mennesker. Fordi hvis en voksen person kan tænke på den måde, så er den jo faktisk ret ignorant. Ja. Altså nej, jeg tror ikke, jeg ved ikke, om det er en joke eller hvad det er, men jeg vil sige... Pointen er, jeg vil sige, det er jo, altså vi har jo, altså når du nu siger, at man ikke kan stole på mennesker, jamen, hvis det, der står i avisen, er løgn, hvis det, du ser på tv, er løgn, og det er det langt hen ad vejen. Igen, de største løgne er de halve sandheder. Hvor du tager noget, som ville være sandt, hvis du lige havde noget andet med, men det lader du ude. Og så derfor, så bliver det i virkeligheden en manipulation. Det skal få dig til at tro noget om verden, som ikke passer. Og hvad skal man så stole på? Altså det, og det er jo så der, hvor man kan have et problem. Altså, hvad kan man så stole på, hvis medierne lyver? Du kan jo ikke selv gå rundt og observere alting, vel? Det er et stort problem. Og det er rigtig farligt. Og derfor, så det den eneste vej udenom, det er, at man må træne i folk, fra de små af. Giv dem en metode til, hvordan kan jeg efterprøve det jeg støder ind i, så at sige. Altså, man må give dem en videnskabelig metode, hvor de kan efterprøve værdien af de informationer, de møder. Og hvordan gør man det? Det gør man ved at læse Platon. Altså, det er, hvad Sokrates' metode drejer sig om. Det er en metode til at efterprøve det verdensbillede, jeg har fået skabt mig. Holder det vand? Eller er det defekt? Og ud fra den proces hele tiden,
ikke stole på sine sanser, være klar over, at det man ser med sine sanser, i bedste fald, er nogle ledetråde, som kan give en indikation om, hvad det er, man ikke kan se, som egentlig styrer tingene. Og så kan man så ud fra disse ledetråde forsøge at sige, jamen, hvis jeg nu laver det her eksperiment, så kan jeg få afklaret, om det er på den ene måde eller på den anden måde. Og så laver man derfor unikke eksperimenter, som man laver en teori om, hvordan det er. Hvis jorden er rundt, så er der nogle ting, der må gøre sig gældende, sådan og sådan og sådan. Så laver jeg et eksperiment, hvor jeg ved, hvis jeg får et udfald på eksperimentet, så er jorden flad. Hvis jeg får et andet udfald, så er den ikke flad, så er der noget andet. Og det er jo der, hvor det er rigtig farligt, at folk, den her kritiske sans til at efterprøve ting, jamen gennem at almindelige mennesker ikke bliver trænet i videnskab, så har de den ikke. Og så hvis der er nogen, der siger, jamen jorden er ved at gå under på grund af menneskeskabte klimaforandringer, bla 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 bla, derfor så skal du gøre følgende, så tror folk på det, fordi det har de jo hørt. På trods af, at hvis man så sætter sig ned og kigger på tingene, så begynder det meget hurtigt at blive meget sparet. Mange af de der ting og sådan noget, kan man jo høre, når man snakker med folk og sådan noget, det er fordi, de lige præcis ikke har en forståelse for videnskab og for, hvordan ting hænger sammen og sådan noget. Altså jeg prøvede at regne efter på det, han også lavede det regnestykke der, ikke? Og det han bare glemmer, når han laver sit regnestykke, det er, at jorden ikke er, altså han har ikke taget højde for jordens elevation. Så han tager det som om, at Barsebæk ligger på 0 meter over havets overflade. Og hvis man går ind og kigger på kort over elevationen, så vil man kunne se, at den grund, som Barsebæk er bygget på, faktisk ligger 10 meter over jorden, eller havets overflade, eller sådan noget. Hvilket betyder, at han jo så kommer til at kunne se mere af Barsebæk, end hvad han regner med i sin beregning. Ikke? Men altså, det er simpelthen bare sådan nogle små ting, der gør det. Altså for eksempel, på det her St. Petersborg Internationale Økonomiske Forum, som netop fandt sted her den 3. til den 5. juni, hvor 5.000 mænd var samlet i St. Petersborg til at, med Putin i spidsen til at diskutere økonomisk udvikling i Rusland. Der var jo hende her Kelly fra en jeg ved ikke om det var CNN eller hvad hun var fra, en amerikansk tv-station, som så interviewede Putin. Hun var faktisk sammen med Putin hele dagen, men hun interviewede så Putin, og så sagde hun så: "Åh, men hvad siger du så til, at Donald Trump, han har meldt USA ud af klimaaftalen?" Og så sagde Putin, jamen, det er jo hans gode ret at gøre det. Det var ikke ham, som meldte USA ind i det. Det var jo Barack Obama. Så det er da klart, hvis han er uenig med den, så må han jo melde sig ud. Jeg kan da godt. Og så spurgte han, ja, men, så sagde Putin, men har du læst aftalen? Nej, det havde man ikke. Og så måtte Putin så sidde og forklare, hvad det er, som Trump er uenig med, og hvorfor han er uenig, og hvordan det kan have dårlige implikationer for USA. Men det er jo problemet. Hun har ikke læst aftalen. Hun er journalist. Hun sidder og skal stille alle disse spørgsmål, og aner ingenting om noget som helst. Det er jo så problemet, altså, og derfor bliver det fake news. Altså, en grundbetingelse for at være, hvis man er journalist, og man skal rapportere til folk om, hvad der foregår i verden, så burde en grundpræmis jo være, at man er en person, som har en videnskabelig metode, og som med kritisk sans efterprøver tingene og går dem efter og forsøger at finde ud af, hvad er det egentlig, der gemmer sig. Ikke rapportere om det, folk gerne vil vise frem, men altid er på jagt efter det, som man egentlig burde diskutere. Og hvor mange af sådan nogle journalister har vi? Ikke? Det er jo også meget lettere. Altså, du sidder som journalist, og så kommer der en efterretningstjeneste og forærer dig historien. Du skal ikke lave noget som helst selv. Du behøver ikke. Du får et scoop. Ikke? Alt, hvad du skal gøre, det er at sætte det på forsiden, så bliver du berømt, og du får en, hvad ved jeg, kavlingpris og dit og dat, fordi du er kommet med det her scoop. Det er jo meget let, ikke? Problemet er bare, at det du leverer er jo ikke noget, som er kritisk undersøger, hvad der egentlig foregår. Det er jo bare at være med i en manipulation af befolkningen. Og det er langt det meste af pressen jo blevet til. De er bare
viderebringer bare noget, som en eller anden efterretningstjeneste er placeret på et eller andet tidspunkt. Ja, de var mikrofonholdere efterhånden. Grundlæggende set, ja. Hvad siger du? Hvad er sandheden? Okay. Så lad os sørge for, at på Bornholm, at vi ligesom kan gøre det til noget andet. Og der må vi så, altså ind imellem, så må man jo så forsøge at bruge humor og andre ting, og satire og... vi bruger kanoner. Hvad siger du? Vi bruger kanoner. Vi bruger kanoner. De bedste kanoner, det er dem, man kan synge. Kasper Søren Pind, hvad han lavede på Bilderberg-mødet, ja. Som han var på her. Ja, hvis han kommer over. De beslutter jo, hvordan verden... Altså Søren Pind har i hvert fald en undskyldning for at være så enøjet, som han er. Er han enøjet? Det er bestemt.